Der er masser af folk online, der siger, at det kun handler om at spise mindre og bevæge sig mere. Og teknisk set, så har de ret. Men at sige, spis mindre og bevæge dig mere, det er alt for simpelt. Og næsten et ubrugeligt råd. Fordi hvis det var så nemt, så ville vi alle have succes med det. Der er så mange faktorer, der spiller ind i, hvorfor man har en ubalance i sit kalorieindtag. Fordi hvis du får rådet om at spise mindre og bevæge dig mere, jamen så vil du rigtig hurtigt finde ud af, hvor svært det egentlig er, og at det næsten føles umuligt. Når du begynder at spise mindre, så begynder din krop at kæmpe imod. Blandt andet ved at øge følelsen af sult. Og hvis du ikke kender til de andre ting, du skal gøre, udover at spise mindre, så er det dømt til at mislykkes. Og jeg sidder ikke her og påstår, at jeg kan give dig den perfekte individuelle plan for dit vægttab. Det jeg kan gøre, det er at give dig nogle generelle principper, du kan tage og tilpasse ind i din egen situation. Det kan fx handle om at få nok søvn, gå ture, spise mere næringsrige fødevarer, komme i gang med en form for aktivitet, eller at få hoveddelen af dine kalorier fra næringsrige måltider med protein og grønt. Pointen er, at hvis du ikke tager højde for alle de andre faktorer, der skal understøtte, spis mindre og bevæge dig mere, så vil du aldrig kunne holde fast i et kalorieunderskud. Måske du er en, der elsker snacks, eller ikke kan få en fuld nattesøvn, så må vi finde løsninger, der tager højde for det. Fordi at sige, spis mindre og bevæge dig mere, det fører ingen sted hen. Og i sidste ende, så handler det selvfølgelig om at skabe det her kalorieunderskud, der gør, at vi kan tabe os. Og det kan man blandt andet gøre ved at spise mindre og bevæge sig mere. Men der er en masse andre ting, som man kan gøre, for at det kan lykkes i praksis. Så følg med på siden her, og så vil jeg gerne hjælpe dig med det.